Så er jeg fat. Ja, jeg har fat. Du har fat godt. Ja, ja, jeg har fat. Lige så snart man er faldtruet og har dårlig gå- og ståfunktion, så lige så snart man kommer op og stå, så er man i risiko for at falde. Det betyder, at der skal være super meget opmærksomhed på det. Der skal være noget personale til at gribe og til at støtte. I det øjeblik, de får styrket den her, så kan de lave de der små forflytninger. Måske også, hvis de er heldige, større forflytninger. Så er jeg låst inde. Og det gør jo, at personalet har tid til andre ting. Så har jeg fat i en fed kage i styrehånden. Da Bent Hugo Holm blev ramt af en blodprop, måtte han flytte på plejecenteret Toftehaven. Og jeg har været helt lamme i den venstre side, og ikke kunne noget. Men det har jeg så fået trænet mere op, så jeg kan stå bedre og bedre. Klar? Ja, jeg er klar. Efter han havde gået ned ALTG nogle gange, efter han havde gjort træning en måneds tid og sådan noget, så kunne han forflytte sig fra sin seng til sin kørestol, fra kørestol til toilet og retur. Og det er jo ret selvhjulpen, kan man sige. Det er en mulighed for de ældre for at komme i aktivitet igen. De vil kunne bedre deres fysiske funktionsniveau. Rigtig mange vil kunne bedre deres fysiske funktionsniveau. Og på den måde bliver mere uafhængige. Bent har gennem de sidste 2 måneder trænet i centerets ALTG. Her bliver han vægtaflastet, så han kun bærer 45% af sin vægt. Men jeg er nået så langt, så når jeg er oppe på mit, hvor jeg bor, der har jeg min kørestol stående op af sengen. Så kan jeg gå ud og sætte mig i kørestolen og gå ud på toilettet og tage min bukser af. Stå op. Og så sætte mig på toilettet, ikke? Det betyder for eksempel, at vi ikke behøver nødvendigvis med Bent at lægge faste toiletbesøg ind hos ham. Det klarer han sådan set selv. Det er jo virkelig givet mig meget. Jeg bliver mere selvstændig, ikke? Livskvalitetsmæssigt, og han kan klare det selv, det tænker jeg, det er den største gevinst. I en ALTG opnår man naturlige hoftebevægelser. Faldreflekserne bliver styrket. Samtidig får man en øget muskelmasse. I starten, der kunne jeg ikke løfte foden. Den venstre fod, så gik den ligesom, så huggede den ned i båndet. Jeg kunne ikke styre den. Når jeg går op i det, så kigger jeg på det højre, og så ligesom, så føler det venstre også med, når det kører båndet, ikke? Det føler jeg ikke i baren der. Der føler jeg ligesom, at jeg skal bruge mere kræfter. Og det skal helst være heroppe fra, og det er det, jeg ikke har ret meget af, ikke? Der er ikke på den måde tidsbegrænsning i forhold til selve apparaturet. Der er mange af de forskellige selesystemer og sådan noget. Så klemmer det lidt det ene sted og lidt det andet sted, og det er ikke helt optimalt. Og så begrænser det ligesom, hvor lang tid man kan lave sin træning. Der er ikke nogen begrænsninger i ALTG'en ud fra det. Det er kun et spørgsmål om, hvor længe man kan blive ved. Og der kan man altså blive ved betydeligt længere, når man bliver vægtaflastet. Jeg oplever, at jeg styrer benet lidt bedre. Det eneste, jeg mangler, det er ligesom at kan træde mere ned bagi. Du vil få personer, som har svært ved at gå, de kan blive genoptrænet og måske genvinde deres gangfunktion igen. Jeg kunne slet ikke løfte benene op. Det kan jeg nu, uden at skal tage om det eller noget. Ikke? Du får brugt din krop i stedet for at sidde stille. Du får lavet de her harmonikabevægelser, og det hele det der vertikale, det oplever man ikke, når man sidder i en kørestol. Er den der? Ja. Jeg kan ikke se den. Så. Okay. En af de store issues, det er selvfølgelig mobilitet. Det kræver rigtig meget støtte og pleje. Det er en stor del af plejen. Og i og med, at du kan flytte dig selv, eller du kan rykke dig fra et sted til et andet, det betyder jo, at det sparer noget personale for at være der. Det var en god tur.